I denne video vil jeg vise, hvordan man kan uploade en skærmvideo optaget med Screencast-O-Matic til YouTube. Det er en god idé lige at logge sig ind på YouTube, KVUC-video, det er mig. Det gør det en lille smule lettere, når man skal lige om lidt uploade til YouTube. Så åbn et vindue og log dig ind i YouTube. Så skal vi lige tilbage til vores optagelse her. I en foregående video viste jeg, hvordan man kan optage en skærmvideo med Screencast-O-Matic. Og vi nåede hertil i processen, hvor videoen er optaget, og vi skal til at tage stilling til, hvad der nu skal ske med videofilen. Der er tre muligheder her. Vi kan enten uploade det til Screencast-O-Matics eget sted i skyen, deres server, eller til YouTube, eller vi kan downloade en video til vores egen computer. Og man kan sådan set gøre alle tre ting, hvis man har lyst til det. Jeg viser, hvordan man uploader til YouTube. Så skal man skrive en titel, og det er altså en god idé lige at skrive, hvad det er for en opgave, man er i gang med at aflevere, og også skrive sit navn. Og en beskrivelse af, hvad videoen indeholder. Man kan skrive nogle tags, altså nogle søgeord, så andre kan finde ens video. Og kategorien Education passer fint. Og så skal man lige sørge for, at videoen bliver public og ikke private. Det vender vi tilbage til. Og endelig skal vi lige tjekke, at YouTube-kontoen er indstillet. Hvis den ikke er indstillet her, det kan jeg se, den er for mit vedkommende, så klik her og lige log dig ind på YouTube. Så jeg klikker her, hvor der står Upload to YouTube. Nu skal den så indkode videoen, og den skal uploade, og det kan godt tage nogle minutter, så jeg pauser videoen. Ja, nu er videoen indkodet og uploadet til YouTube, og afhængig af, hvor stor videoen er, så kan det altså godt tage flere minutter. Der er et link her til videoen på YouTube, så jeg klikker. Sådan. Og videoen er allerede klar i YouTube. Det kan ellers også godt tage nogle minutter for YouTube at behandle videoen. Og så må man bare prøve at simpelthen genopfriske siden heroppe, indtil videoen er fremme. Men det kan godt tage flere minutter. Jeg har oplevet op til 5-10 minutter. Ja, men nu ligger videoen på YouTube. Og det næste vi skal tjekke, det er, at videoen er offentlig. Offentlig, det betyder, at alle kan søge din video, og alle kan se den. Og hvis ikke du har lyst til, at videoen skal være helt offentlig, så kan du gøre den skjult. Det gør du heroppe i Rediger. Og så skal vi lige se, hvor man indstiller offentlig og privat henne. Det er her. Den er indstillet til offentlig, og du kan også godt indstille den til skjult. Så betyder det, at alle med linket kan se den, og så kan du selv styre, hvem der får linket, og dermed kan se videoen. Du skal ikke indstille den til privat, fordi så bliver det meget besværligt for andre at se den, og så kan dine lærere ikke se den. Så skal vi lige huske at gemme ændringerne. Sådan. Og så går jeg lige tilbage til videosiden og kan se, at videoen nu er skjult, så kun folk med linket kan se den. Det sidste, der skal ske, det er, at du skal finde linket til videoen. Det finder du her i del. Og det link kan du så aflevere til dem, du gerne vil give lov til at se videoen. Til din lærer, til dine klassekammerater. Du kan aflevere det i en afleveringsmappe i Fronter. Så skal du vælge, i stedet for at vælge upload et dokument, så skal du aflevere et link. Ja, men det var alt for at uploade en video til YouTube og aflevere et link til den.